Hvad vil kendetegne et godt essay for dig, når du læser? Hvad tænker du, når du ser? Hvad tænder dig, når du læser essays? Jamen, jeg bliver meget tændt af tanker, af andre menneskers tanker. Og den genre, som essayet er, det betyder jo egentlig forsøg. Men hvis andre mennesker forsøger sig med nogle tanker, så bliver jeg optaget af det. Og jeg havde altid troet, at for at være forfatter, så skulle man skrive en roman. Så derfor havde jeg svært ved at debutere. Jeg var over 30 år. Og min første bog, Fri os fra kærligheden, det var jo en blanding af essays og historier. Og i dag, hvor Fri os fra kærligheden lige er udkommet på katalansk, der kalder de den en roman. Mm-hmm. Så det vil sige, at essay kan også godt virke romanagtigt. Mm-hmm. Kan du godt lide det selv, når du læser dem, at de har romanpræg? Ja, altså, men det er jo en form for roman, der ikke har et plot, men som er stream of consciousness, altså en bevidsthedsstrøm, som jeg bliver draget af. Ja. Hvad synes du, det, den genre som kan bruges til? Til at leve. Til at lære at leve. Og den første store essayist, som jeg har stående fremme, det er jo Montaigne, hans essays fra renaissancen. Og hos ham der kan man jo lære både at leve og at dø og at være syg og at miste sin bedste ven og religion og hvad man, han levede under religionskrige. Man kan lære alt, hvad der hører livet til og som er evigt. Evigt gyldigt. Kan man i virkeligheden skrive essay som alt, eller er der noget, der er mere egnet, tænker du? Man kan skrive essays om alt, og de første essays, de udkom i England. Et af de første handlede om en tepotte. Så kan man faktisk skrive om alt. Ja, man kan faktisk skrive om alt. Tak skal du have.